alle sammen, og velkommen til en lille anmeldelse af GTA 5 til PC. Vi har spillet utrolig meget GTA 5, både til Xbox og også til PS4. Og hvis I vil vide, hvad vi mener om spillet, kan I jo gå tilbage og se Thomas' fremragende anmeldelse af spillet. Nu er GTA 5 endelig kommet til PC, og for alle dem, der ikke har prøvet det før, bør helt klart prøve at købe det til PC, fordi det er den ultimative version af spillet. Hvorvidt spillet er værd at købe igen for folk, som har konsolversionen af spillet, er lidt svært at svare på. Jeg vil anbefale at købe det, hvis du har en masse venner at spille med det online på PC. Ellers så vil jeg springe den her version over. Så hvad er nogle af fordelene ved at spille spillet på PC frem for konsoller? Jo, for det første så har du meget, meget større mulighed for at optimere spillet og køre det i nogle rigtig, rigtig fede opløsninger. Jeg har spillet med et Nvidia GTX 980 kort, og jeg har kunnet presse spillet op i 4K. Spillet har kørt okay på min computer i 4K omkring de 30 fps. Men hvis du skal op og spille spillet i omkring 4K og i 60 fps, så skal du ud og have en eller anden form for SLI løsning. Men hvis du skal køre spillet i almindelig fuld HD og i 60 fps, så kan de fleste computere faktisk godt følge med. GTA 5 er nemlig optimeret rigtig godt, og du kan stille på stort set alt fra hvor mange personer der går rundt i byen, til hvor langt du skal kunne se for at optimere din performance. En ny mulighed i PC-versionen er muligheden for at oprette små klip eller optage små klip, som du bagefter kan klippe sammen på forskellige måder og derefter uploade det til YouTube. Du kan klippe i dine klip, du kan ændre på rækkefølgen af klip, lave slow motion og ændre kameravinkler, og endda tilføje nogle filtre til hver din klip. Og derefter kan du uploade det til YouTube. Og jeg glæder mig helt vildt til at se, hvor kreative folk kan være med netop det her værktøj. Alt i alt er GTA 5 til PC et rigtig, rigtig godt spil. Man får sjældent så meget spil for pengene. Og for alle jer, der ikke har prøvet det, I bør købe det nu. Jeg glæder mig utrolig meget til at se, hvad mod-communityet kan finde ud af at lave med det her spil. Og så glæder jeg mig rigtig meget til at se, hvad for nogle videoer folk laver. Derudover er jeg også ret glad for at kunne bruge mus og keyboard til GTA 5. Og det virker rigtig, rigtig fedt i first person mode. Har I købt GTA 5 til PC, og har I husket at være med i vores crew, så må I endelig huske at join det. Og så håber jeg, at jeg får tid til at spille med nogle af jer senere. Husk at efterlade en kommentar her i beskrivelsen, og husk at give videoen et like, for det kan vi så godt lide. Hej hej. Abonner på vores kanal og hjælp os meget gerne ved at dele vores videoer med dine venner.